Når man spørger nede i byen, ikke, så er du jo vidt berygtet for dine gummitasker. Jeg skal finde ind til Tanja Schrøder, som har lavet en lille virksomhed ud af at lave tasker af gamle traktordæk og slanger. Sådan. Goddag. Hejsa, Jan. Er du sindssyg? Når man spørger nede i byen, ikke, så er du jo vidt berygtet for dine gummitasker. Ja, sådan herovre lokalt. Ja, de kender mig i hvert fald herovre, en del af dem. Der alle taler jo om Tanjas store gummitasker, ikke? Og jeg var jo nødt til at tage derud. Hun laver store gummitasker. Hvad tænker I på? Det er jo de her svin her, ikke? Ja. Så det er jo slangen. Det er jo, man skal jo så være retfærdig, det er jo ikke dækkende jo. Altså, jeg har nogle meget lækre Gucci'er på vej, altså som... Er der forskel på slangen? Der er stor forskel. Det er en kinesisk. Hvordan delen kan du se, at det er en kinesisk? Nå, det står på den. Men det skal vi lige passe til. Ja, det kan man også bruge til. Når du kommer over i sådan noget, så får jeg mere sådan en... altså må jeg nok sige, en lidt mere erotisk adgang... Hvad hedder sådan noget? Lidt mere... Ja, fetish. Fetish? Jamen det er altså sort, det er jo sort, og det er jo råt. Og sort og råt, det er jo også et seksuelt udtryk, ikke? Jamen, hvordan kan det være, at gummi er blevet forbundet med sådan det der sådan SM og det erotiske? Hvorfor ja, er gummi? Ja, det kunne jeg også godt tænke mig. Fordi når det er tæt på huden, ja. Så fedt, at det skulle heller ikke have hende. Nej, det er det ikke. Altså, det er ikke behageligt derpå, det kan jeg da ikke sige, det er. Altså, i forhold til en god flis? Men altså, nej. Vel? Det kræver eddermame med en idérigdom ud over det sædvanlige at se på en møgbeskidt John Deere-traktor. Kig på baghjulet af den, der lugter ammoniak og alt sådan. Det der, det er fandme haute couture, ikke altså? Jeg så, der var du syede også BH, ikke? Jamen sådan en BH er sådan en bagslange fra en Massey Ferguson, ikke altså? Det er potentielt et total hit på farmerdating.dk, det kan jeg love jer for. Det er idérigdom, ikke? Tænke hele tiden.